Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan man rent praktisk kan gå til sådan en skriftlig eksamen, som den I skal til her i matematik og indledende programmering. Selv vil jeg vælge at lave en map på computeren, hvor jeg kan have alt, hvad der bliver relateret til besvarelsen til at ligge i. Det kommer vi til at se på lige et øjeblik senere. Så vil jeg gå i gang med at løse opgaven henholdsvis i hånden og i MATLAB. Det er jo så specifikt for det her kursus. For til sidst at samle besvarelserne i en enkelt zip-fil, bestående af en eller flere pdf'er og nogle .m-filer og hvad det er, man ellers skal have med nede i besvarelsen. Men lad os lige prøve at gå igennem hele processen, så I kan se, hvordan det her kommer til at se ud. Så det første, jeg skal have fat i, det er den her mappe, jeg har herovre. Der har jeg gemt det dokument, der indeholder eksamensopgaverne, og det er sættet fra sidste år, så det er stadigvæk noget, I kender, og der er lidt forskellige opgaver givet i den. Så inden den her video er gået i gang, har jeg løst opgaven i opgave 1 i hånden, og dem har jeg taget billeder af, og dem vil jeg lige vise her, hvordan det kan se ud. Så det er bare sådan skrevet på et stykke papir. Og så har jeg ellers bare scannet eller taget et billede af det, overført fra telefonen til computeren. Så nu har jeg de her sider, den her som den ene, hvis ellers jeg kan få lov til at tage den anden her, så har jeg den her besvarelse for den anden. Og det kan godt være, at der skal være lidt flere kommentarer med end det, jeg har lavet her, men generelt har jeg prøvet at gøre sådan, at først der har jeg skrevet, hvad går opgaven ud på. I det her tilfælde anvendt Gauss-elimination til at løse, og så det her ligningssystem. Så har jeg en kort beskrivelse af strategien, benytte rækkeoperationer, efter at have skrevet ligningssystemet på udvidet matrixform. Og så har jeg så vist, hvordan jeg løser det. Og så til sidst så har jeg angivet, jamen, hvad er svaret. Der skulle du måske lige en ekstra kommentar ind. Og det her kan man jo sagtens lave i hånden. Eller det er i hvert fald det, der er tanken, at man laver det i hånden, og så bagefter får man det ind på computeren og sætter det op i et eller andet dokument. Jeg har sat det op i LibreOffice, men I kunne lige så godt bruge Word eller et andet tekstbehandlingsprogram til det. Så lad os lige gøre den del først. Jo, en ting, jeg lige vil bemærke her, det er, at for hver ark i notehæftet her, der har jeg kun løst en enkelt delopgave. Så opgave 1A, det fylder en side, og så er jeg startet på den næste side for en opgave. Løse opgave 1b og næste side igen med opgave 2a og så videre, hvis jeg havde løst det hele. På den måde så kan jeg altid tilføje noget til en opgave, og så skal jeg bare sørge for at få dem ind i den rigtige rækkefølge til sidst. Det synes jeg er lettest at arbejde med. Så lad os prøve at få flyttet det her over i et tekstbehandlingsprogram. Så det har vi der, og så lad os bare tage den første side, ja, den spurgte lige til et eller andet, så lad os se, om vi har fået det hele ind her. Og så zoomer jeg lige ud, for at være sikker på, at jeg kan se det hele. Og så kan det være, at man er interesseret i at lige beskære billedet en lille smule, så man ikke får alt for meget andet med end selve besvarelsen. Og det gør ikke noget, hvis der lige er lidt kanter med. Vi kommer primært til at se på matematikindholdet, men jeg synes, det er ret lige at have det sådan til at være placeret her. Og så en ting, der er vigtig, når vi skal lave besvarelsen, det er, at det er tydeligt at læse teksten. Og det synes jeg, det er i det her tilfælde. Men hvis man bruger en meget hård blyant, for eksempel, så kan det nogle gange være svært at læse den tekst, der bliver skrevet. Så I må egentlig gerne lige prøve af med en telefon og tage et billede af jeres besvarelse og se, om det er let at se den eller ej. Det er lidt ærgerligt, hvis I har brugt lang tid på at lave en besvarelse, og vi så faktisk ikke kan læse den efterfølgende. Det var den ene side, der var sat ind. Det var så den anden side, og så kan vi lige lave det der beskærnummer igen. Og det er jo bare sådan cirka så godt, man nu kan gøre det. Der er hellere have lidt baggrund med, end at man
går glip af en del af besvarelsen. Så nu er den også beskåret, så kan jeg lige få gjort den her en til større. Og så har jeg selve besvarelsen her. Den måde, jeg skal aflevere på, det er via det, vi kalder eksamensnummer. Så der må ikke fremgå jeres navn af det her, I lægger ind. Så nu har jeg dokumentet her, så lad mig se, om jeg kan få gemt det. Så bare med tik. Kan den hedde, så kan jeg eksportere til PDF her til sidst. Sådan der. Så har jeg det, jeg skal uploade fra min matematikbesvarelse. Og vi kan lige prøve at se, hvordan den ligger her. Den ligger bare som en fil, der hedder matematik.pdf, som jeg kan se på her. Og det bliver så den fil, jeg kommer til at rette efterfølgende, når vi skal se jeres besvarelser igennem. Godt. Så den her pdf-fil, det er noget af det, der skal afleveres. Så jeg har lige en ny folder, der hedder afleveres, og der kan jeg så flytte alle de ting op, jeg gerne vil have afleveret på det her tidspunkt. Så det her, det var den del, der var relateret til papir og blyants matematikken, hvordan det kan håndteres, og det kan sættes ind i en PDF. Så kan vi også lige prøve at løse bare en af opgaverne inde i MATLAB. Så lad os lige se, hvad det er for en opgave, der står til den. Der er den her opgave 6 omkring numerisk integration. Den kan vi lige prøve at se nærmere på. Så jeg laver en ny fil til den. Opgave 6. Og lige for at være sikker på, jamen, hvad hedder opgaven så? Eller hvad går det ud på, skriver jeg opgave 6 og numerisk integration. Jeg kan åbne scriptet. Og så kan jeg fylde de detaljer på, hvad jeg nu har lyst til. Opgaven her, den går ud på, at man skal bestemme værdien af et bestemt integral. Det der er givet her, altså integraler fra 0 til 1. Jeg kan se, at den her funktion, der hedder x i anden gange med 1 minus x. Og så er det hele i femte. For at gøre det, så vil jeg gerne lige lave en functional handle til at håndtere det. Punktum. Sådan der, så har jeg mit function handle. Og så kan jeg bruge funktionen integral til at sige, hvad er det for en funktion, der skal integreres. Og så den nedre grænse og den øvre grænse. Og hvis jeg skal gøre det rigtig tydeligt med, hvad der egentlig sker her, så skriver jeg x low lige med 0 og x high lige med 1. Og så er pludselig et par navngivende variable. Så er det meget let for mig at se, eller for den, der skal rette opgaven, at se, hvad der egentlig sket her. Så kan jeg køre koden, og så får jeg et resultat ud her. Og normalt vil I se et resultat i stil med det her, ans, og så lige med 0,0333 for det her integral. Der kunne det være rart at have sådan måske lidt flere betydende cifre med på det her. Oh, det skulle ikke være i anden, det skulle være i femte. Og så også lige en forklarende tekst hernede, så value of integral. Hvis jeg nu gemmer resultatet i en variabel med den her navn, ser det pludselig lidt bedre ud, med value of integral er bestemt til det her. Og så kunne jeg godt tænke mig at have lidt flere betydende cifre med. Derfor siger jeg format long her først, fordi så får jeg flere betydende cifre med i min besvarelse. Så kan jeg lige skrive nogle få kommentarer til, jamen, hvad sker der her. Hvor jeg så lige kommer nogle få kommentarer ind. Jamen, hvad sker der de forskellige steder? Sådan der.
Så har jeg fået kommenteret på, jamen, hvad sker der hele vejen igennem? Og det vil gøre det let for den, der skal rette opgaven og sige, jamen, hvad er det for nogle tanker, I har gjort jer? Hvad er tanken egentlig bag det her? Så har jeg gemt det i sådan en fil, der hedder .m til efternavn, og lavet den her formatering med %% for at opdele i forskellige afsnit. Og det gør det muligt, at jeg kan publish det her. Og der har jeg mulighed for at gå ind i den her, der hedder Publish, og sige Edit Publishing Options. Så jeg kan vælge Output Format til at være PDF. Og det er ikke noget, vi har snakket om i kurset undervejs, men hvis man gerne vil have en udskrift af det her, så kan man vælge at sige Publish her. Og så inde i den her folder, der hedder HTML, der bliver der så lavet en PDF af besvarelsen. Så lad os lige prøve at se, hvordan den ser ud. Så den ser sådan her ud. Hvor MATLAB har indsat koden af integralet og har vist, jamen, hvad er resultatet af de forskellige beregninger, der er lavet undervejs. I hvert fald de steder, hvor der ikke er afsluttet med semikolon. Så på den her måde kan jeg illustrere, jamen, hvad er det egentlig, jeg har bedt MATLAB om at gøre, og jeg kan få MATLAB til at indsætte de resultater, der er opnået. Det gør det lidt lettere. Altså, så behøver jeg ikke selv køre koden for at se, jamen, hvad har jeg egentlig fået af resultat ved det. Det er ikke nok kun at aflevere den her fil. Jeg vil også meget gerne have .m-filen, hvis jeg har lyst til at gøre et eller andet ved det. Men nu har jeg en besvarelse fra opgave 6. Jeg kan lægge herop sammen med den her .m-fil, der også skal med. Og så lad os bare se på den sidste opgave i eksamensættet. Jeg ved godt, at jeg ikke er helt færdig med den her opgave 6, men det er mere for at definere, jamen, hvordan kan det se ud. Så er der her en opgave, hvor man skal lave en funktion, der skal hedde det her. Der skal hedde triangle type, og det betyder også, at den skal ligge i en fil, der hedder triangle type.m. Så den skal vi lige have oprettet. Så bare kalde den det her, og så kan vi indsætte funktionsdefinitionen, som jeg bare har copy-pastet indenfra. Fra opgaveteksten. Og så kan vi sige, jamen, hvad skal res være her? Jamen, i hvert fald i det her tilfælde skal den sige umulig trekant. Sådan der. Nu har jeg lavet en funktion, der gør noget. Den ser godt nok ikke, den løser godt nok ikke hele opgaven, men vi er i hvert fald på vej til at få løst den. Og jeg kan også lave en opgave 7. Fil, hvor jeg kan teste den. Og det, der kunne være interessant at teste, jamen, det er nogle af de eksempler, der står hernede. Med triangle type, den og den, for eksempel. Og jeg er også ved at være ved vejs ende med den her. Og den her funktion kan jeg selvfølgelig køre. Og jeg kan se, jamen, hvad er det nu, den returnerer de forskellige tilfælde. Det er altid umuligt trekant. Det kan man godt forstå, når man ser på koden til funktionen. Og igen kan vi sige publish. Og så kan vi se, jamen, hvad sker der de forskellige steder. Og jeg overvejer lige, om man kan få sat nogle mellemrum ind her, sådan at den vil vise resultaterne en af gangen. Vi prøver at se, hvad der kommer ud af det her. Der skal de der 2% tegne ind. Fordi så kan man nemlig køre den og se, jamen, hvad bliver resultatet i alle de her forskellige tilfælde. Så har man dokumenteret, jamen, hvordan opfører funktionen sig, og man er tæt på det, man gerne vil. Hvis vi lige vil have rettet de her ting til, så kan vi
lige prøve at se lidt på opgavetypen og se, jamen, hvad er det egentlig, der gælder. Hvad havde vi, hvis a plus b var mindre end c? Så endte vi nede i den her situation med, at det blev til en umulig trekant. Ellers, så hvis de alle sammen har samme længde, vi får så at vide, at a er mindre end eller lige med b, der er mindre end eller lige med c. Det ved vi på grund af den måde, funktionen er defineret, at inputtet skal opfylde det her. Så kan vi sige, else if a lige med c, så har vi det her tilfælde med, at den er lige sidet, var det ikke det, der stod der, lige sidet trekant, sådan der. Og igen, vi kan prøve at publish den her og se, jamen, hvad bliver resultatet. Så den første, det er umulig trekant, det giver god mening. Og de næste, der er der så ikke noget svar, det er et problem. Vi har noget med en lige side trekant hernede. Det var det, vi gerne ville. Så vi kommer sådan gradvist tættere på den rigtige løsning. Og hvad havde vi ellers af opgaver? En stump vinkel, den opfylder den her. A i anden plus B i anden er mindre end C i anden. Stump trekant, sådan der. Og igen, jeg kan lige gå over og teste den. Se, hvordan opfører det. Der er i hvert fald et sted, den siger en stump trekant. Og sådan kan man så få testet alle de her forskellige ting. A. Trykker lige publish her. Så får jeg ved, at den første, den er mulig. Den er en stump, den der. Og ja, så har vi sådan lige de forskellige muligheder her. Så alt det, vi har... alt det, vi har fat i her, det skal vi så lige sørge for, at vi får afleveret. Så det skal op i den her folder, der hedder afleveres. Jeg havde allerede det her med opgave 6, så det her med opgave 7, triangle type, de her to filer skal jeg med op, og den er fra HTML, opgave 7, hvorfor er den kommet ud som HTML, jeg vil gerne have den som PDF, der siger vi lige publish, så ligger den også som PDF der, så nemlig dejligt for andre åbne efterfølgende. Så har jeg alle de filer, jeg gerne vil have afleveret. Jeg har til dels matematikdelen her, der bare var sat ind. Så har jeg en, hvad hedder det, en MATLAB-funktion med indholdet her. Jeg har en PDF med, hvordan det ser ud, når den bliver kørt. Og det er alt det, jeg gerne vil have afleveret. Så det her, det smider lige ned i en zip-fil. Og så er det den, jeg skal aflevere. Det var det hele.